Siden mennesket så hinanden i øjnene for første gang, har ilden været hjertet, samlingspunktet og center for tryghed og varme. I takt med, at mennesket udvikler sig, udvikler mennesket rammerne for ilden. I 1973 stiftede Vagn VAM, og ildens rammer blev sat i et helt nyt lys. Siden har meget brænde givet varme og skabt naturlige samlingspunkter for familier i og uden for Danmark. Udviklingen i VAM har været konstant, hvilket gør, at vi ser tilbage på 50 år som fakkelbærere, foregangsmænd og kvinder inden for forbrændingsteknologi. Kompromisløs kvalitet. Produceret i Danmark af kompetente medarbejdere med sans for detaljerne, så du kan nyde varmen. VAM. Intelligent Heat.